I'm gonna get out of my comfort zone. Jeg starter året med at tage til et badehotel alene. Honestly, I'm loving life. Velkommen til den her video. Det her er min første YouTube-video. Like first ever YouTube-video. I dag tager jeg med til en lille, hyggelig sådan vlog. Jeg skal på Marienlyst, og jeg har, som I kan se, I'm running late as always. Jeg skal ud af huset om 10 minutter, bro. Jeg skal overnatte på Marienlyst i nat i dag. Og det er meningen, det skal være sådan en lille getaway trip for mig selv. And I thought it would be the perfect time til at tage jer med. Jeg har en veninde, der arbejder på Marienlyst, så jeg har fået en lille rabat. Men der er vildt mange mennesker, så jeg desværre ikke, altså sådan, det bliver ikke et spa-ophold, fordi alt var udsolgt. Så jeg overnatter bare dernede. I'm just gonna sleep there. Men det bliver hyggeligt alligevel. Like, jeg glæder mig fucking meget. By the way, det er den 1. januar i dag. I 2026 har jeg sat sådan mål, nytårsforsæt. En af dem er, at jeg skal ud af mit comfort zone. Jeg skal gøre noget, mindst 1 til 2 ting om ugen, for at komme ud af mit comfort zone. Fordi hvis jeg hele tiden er inde i mit comfort zone, så vokser jeg ikke. Så får jeg ikke nye opportunities, som misser ud i livet, in my opinion. So I'm gonna get out of my comfort zone. Jeg starter året med at tage til et badehotel alene. It scares me. Også jeg skal spise aftensmad alene, og jeg filmer det. Altså sådan, det er første gang, jeg vlogger på den her kamera. Alone, in public, babe. Scares the shit out of me. I can tell you that. Anyways, guys, I'll see you when I'm done. Okay, guys, jeg har fucking travlt. Hvad er klokken? Den er 24. Toget kører om 10 minutter. Great. At least the hair is slaying. Okay, vi har lige brug for parfume, of course. Guys, jeg ved ikke, hvor indgangen er. Nu kigger jeg bare efter, hvor mennesker går hen. Så går jeg den vej. But fuck, det er nøjeren. Sådan at være alene. Fuck det her ude mit comfort zone. Like, I never done this before. Lad os se, om jeg overlever. Guys, jeg overlevede. Jeg er inde på mit værelse lige nu. Mit hjerte banker så fucking hårdt. Oh my fucking god. Det var ikke svært at finde, men der var mange mennesker i lobbyen, og jeg blev helt sådan chokeret. Okay, wait. Fuck, jeg er glad for, at jeg virkelig gør det her, like. Sengen er fucking blød. Oh my days. Jeg er så fucking glad. Oh my days. Vi skal lige explore the room. Guys, der er balkon. What? Okay, det har jeg lige glemt, at der var. Okay, jeg vil lige give et lille tur af værelset. Så det her er sengen. Oh my god, jeg elsker mit nye kamera, seriøst. Okay, jeg skal virkelig lære at bruge den og så lege med den sådan. Men der er sådan en face tracking feature. Men i hvert fald, sengen is amazing. I get all this to myself tonight, like what the fuck. Okay, det skal jeg måske lade være med at gøre, fordi sådan, der er jo nok folk der bor nedenunder, som ikke gider høre på det. Obviously. Mit hjerte banker så hårdt lige nu. So I'm really happy. Det er virkelig godt lys lige her. Sådan. Okay, der er et skab. Det er fordi, det er sådan en, kan I se det? Sådan en ekstra seng, hvis der skulle sove flere. Det er bare, I'm all alone, which I love. Så jeg ved ikke med andre mennesker, but jeg elsker at være alene. Oh my god. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Der er et lys. Let me try to open this. Slay. Fuck slay. Okay, let me show you. Det her er så æstetisk ud. Look at that. Okay, nu skal jeg ud og kigge på balkongen. Hvordan fuck åbner man den her dør? Sådan der. Oh my god. Jeg vil ønske, der var sådan en flot solnedgang nu. Jeg kan se havet. Altså, jeg kan vitterligt se fucking havet, og så høre havet. Oh my god. I wish, altså hvis jeg skal hertil igen, når det er sommer. Fordi så kan jeg se solnedgang, og jeg kan stå op om morgenen og se solopgang. Og det ikke er for koldt, you know. Let me show you. Se, havet er lige der. Anyways, I'm freezing, so I gotta go in. Der er jo også toilet. Det skal vi også lige kigge på. Let's go. I'm gagged. Okay, hvordan sætter man lyset? How the fuck? Hello, bitches. Toilettet ser fucking nice ud. Jeg havde bare håbet for, at der ville være badekar. Jeg kunne ikke se på billedet. Man kan sikkert læse det i stedet, men jeg gad ikke at bruge tid på at læse det. But der er ikke badekar, og jeg kan ikke... It's fine. Jeg kan tage et sådan lang varm bad i stedet for. That's gonna be fine. And I'm definitely doing that. Men let me show you. Der er sådan lidt her. Look.
Oh my fucking god. I'm literally in love. This freaking toilet er amazing. Men jeg er obsessed med den her sink. Like, it's very pretty big. I don't know. And everything in this toilet ser så fancy ud. Like, og de her plakater. Det er sådan virkelig cute. I love. Right now, I'm running out of energy and I need food. Det her er mit lille snackball. Honestly, I'm loving life. Nu skal jeg enjoy my freaking room service. Jeg betalte 300 ekstra for det her, så that fucking be good. Oh my god. Fuck, det ser godt ud, det her. Can you see this? Is chokolade, tror jeg. Oh my god. Det er meget sødt. Jeg har ikke vand heroppe. Jeg har aldrig smagt det her in my life. Jeg ved ikke, hvad det hedder, but det dufter godt. Men fun fact about me, jeg kan ikke lide søde ting. Ligesom den der chokolade, ikke også? Den så ret fancy ud. Like, I like the idea of it. Men når jeg spiser den, og der er gået sådan et minut, så bliver jeg helt sådan, jeg får sukkerchok. Så I don't really like sweet stuff. Men jeg kan virkelig godt lide saltet, spicy stuff. Men det her dufter sødt, så let's try it. Okay. Det kan jeg virkelig godt lide faktisk. Det er sådan crunchy. Jeg elsker crunchy ting. Og lidt sødt, men ikke for sødt. Fordi der er sådan noget, eller noget creme inde i den. Jeg ved ikke, om I kan se det. Der er sådan en creme inde i den, der er sådan surt. I fucking love this. What the fuck? Jeg elsker det faktisk mere, end hvad jeg troede. I did not know I would like this. Jeg er i chok. Nej, fordi hele mit liv har jeg sådan avoided at spise det her, fordi jeg troede, at det var sødt. Jeg skal lige passe på med at spise for meget, men nu skal jeg lige smage det med. Der er nødder. Jeg har virkelig ondt i mine tænder, så sådan, det er ikke så godt. Det er okay. Au. Jeg elsker chips. Oh my god. Jeg tror også bare, jeg er fucking sulten lige nu, for jeg har ikke spist noget morgenmad. For jeg stod op en time, før jeg skulle gå. Jeg er vitterligt så sulten lige nu. I could eat all this. Okay, jeg skal stoppe med at spise de her chips nu. Hvis jeg spiser alt det her, så bliver jeg mæt. Og jeg har aftensmad. Til aftensmad er der et eller andet. Der var 5 retter, som jeg skulle spise. Et eller andet med 5 serveringer. I don't know. Vitterligt, jeg har aldrig været her før. If you know me personally, you know that jeg elsker oliven. Like, jeg kunne spise 2 hele bøtter af oliven. Maybe even 3, uden at blive træt af det. Jeg elsker oliven. Det smager vildt godt. Der er meget saft i dem her. Okay. But I like it. Guys, hvis I bliver ved med at følge med i mine vlogs, ikke? It's gonna handle a lot om... Nå ja, jeg har ikke engang introduceret mig selv helt, men det gør jeg i næste video, tror jeg, fordi den her vlog bliver bare sådan en marinløs vlog. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle til at sige. Great. Før jeg skal ned og spise aftensmad, så skal jeg have lavet afleveringer. Jeg vil gerne lave mine afleveringer nu, så jeg ikke skal lave det i aften, efter aftensmaden. Fordi efter aftensmaden handler det om, at jeg skal lave vision board og alt muligt sådan hyggeligt. Se film måske, gå i bad, lang bad, skincare, everything that I want to do. Og det glæder jeg mig virkelig meget til. Men jeg kan ikke fokusere på noget andet, når jeg ved, at jeg har en aflevering til. Men jeg skal i hvert fald lave aflevering, men jeg har 2 afleveringer med, som jeg skal lave. It's fine. You know what? Jeg skal lade være med at tænke så negativt om afleveringer. Sådan, that attitude we do not bring into 2026. Like, no. Like, babe, no. No. Jeg elsker skole. Jeg håber, at maden er godt i aften. I really hope. For jeg ved ikke, hvad jeg får. Der står bare 5 serveringer. Må jeg bestille, eller serverer de bare? I don't know. Og det er virkelig ude af mit comfort zone. Ikke at vide. Altså sådan, jeg hader ikke at vide noget. Det er faktisk en af mine værste kvaliteter ved mig selv. Det er, at jeg ikke kan lide at gøre ting, når jeg ikke ved, hvad man skal. Hvilket er derfor, jeg er her i dag. Sådan, jeg vidste ikke, hvordan man skulle gå ind i Marienlyst. Jeg vidste ikke engang, hvor hovedet engang var. Jeg vidste ikke engang, hvordan man skulle tjekke ind. Bla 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 bla. But I did it. Og min hjerne tror, at når jeg prøver nye ting, så dør jeg. Fordi den tror, at hvis jeg kan finde ud af det, så skal der noget virkelig, virkelig dårligt. Det ved jeg er fordi min barndom og sådan noget der. Det er godt. Men now I need to stop yapping. Og jeg er min fucking afleveringer. Jeg glæder mig i hvert fald til aftensmaden. Glæder mig rigtig meget. Let's go to afleveringer. Jeg skal lave en matematik-aflevering. Guys, hvis jeg virker lidt off sometimes in this video, så er det fordi, jeg har fået 6 timer søvn. Fordi jeg skulle lave afleveringer. Great. Okay, jeg tager lige en sidste chips. Sådan det her er mit dilemma, hver gang jeg spiser. Jeg siger til mig selv, okay, men lige skal jeg stoppe med at spise det. Og så siger jeg, okay, en sidste. Okay, det synes jeg ikke var nok, så sådan 2 sidste. Nu skal jeg stoppe og lave aflevering. Oh my god, den her seng er literally the dream things. Guys, det her er mit Marienlyst lille room card. Altså, jeg synes, den er virkelig cute. Klokken er 5:18. 5:06. Maden starter med at serveres, tror jeg, klokken 18:15. Og jeg skal komme lidt før tid. Jeg vil gerne være dernede 10 år. Og jeg skal lige nå at skifte tøj. Jeg har lidt travlt. As always, like bro. Men updaten med afleveringen er, at jeg ikke er blevet færdig, men jeg har faktisk lige logget ind og var i sådan helt cook mode. But now skal jeg skynde mig ned og spise noget mad. Jeg tror, jeg skifter ind i det her stribede lille outfit. Fordi det er virkelig koldt i det her. Sådan, I'm freezing. Jeg håber ikke, at det er så koldt dernede.
og der kommer til at være virkelig mange mennesker, and I gotta mentally prepare for that. Cute. Oh my god. Så mit hår er faldet sådan ret meget, men sådan det er faldet flot ned, you know. Pretty. I love. Okay, the outfit is fitting. Okay, klokken er 18.03, and what the fuck? Her er al min makeup. Så jeg lige touch op lidt bronzer, blush og lidt powder. Sometimes I wonder, kommer der et eller andet tidspunkt i mit liv, hvor jeg lærer the concept of time, og ikke er forsinket to everything that I have to do. Jeg bruger min lille Hoola Benefit powder, som jeg virkelig elsker. Like, I love her so much. Især om sommeren, ikke? Så jeg elsker at put this powder on. Okay, den her highlighter fra Charlotte Tilbury, that I also really love. Jeg ved ikke, hvorfor det er så nervepirrende for mig at filme en YouTube-video. Like, jeg har faktisk prøvet at filme en YouTube-video, jeg vil sige sådan 100 gange. De er bare ikke kommet op. Men this time I'm committed. Den her video, jeg er ligeglad med, om den bliver god eller ikke. It's gonna get posted. Hvis jeg ikke lærer at redigere, og lærer bare sådan at gøre det, bliver jeg aldrig sådan noget. Jeg har mål i mit liv, som jeg skal nå. Så, nu skal jeg komme over mit fear. Sådan, jeg tror, at mit største frygt er ikke at være perfekt. Eller sådan perfektionisme. Jeg kan ikke lide at gøre noget, når jeg ikke er sådan god til det, eller sådan ikke synes, det er jo acceptabelt. Which, I need to stop that. Hvilket er derfor, der er gået 3 år, og jeg ikke har startet en YouTube-video, men jeg snakker om det all the time. Jeg har filmet på sådan træningslejre, træninger, stævner, filmet min hverdag. Jeg filmede mig selv, filmede mig selv, lægge makeup. Never posted it on YouTube. Jeg ved hvorfor det er så nervepirrende på YouTube, fordi jeg poster alt muligt på freaking TikTok, så don't know why. Den er 10 år, fuck. Okay, den er 12, guys. Cooked. Vi er cooked. Okay, you know what? I'm fashionably late. Altså, jeg ved ikke engang, hvor det er. Guys, det er 15. Jeg skulle være dernede sådan right now. I feel anxious right now. Really anxious. Jeg håber ikke, at det var noget, man skulle sådan komme til tiden til. Okay, cute fit. Så det her outfitet for today. And jeg elsker. Actually, fucking in love. Like, look. Fucking cute. I love. Fuck, den er weird, guys. Like, fuck mig. Er det her Nej, det er næste gang til venstre. Okay, guys. Nu er jeg her. Fuck, det er nervepirrende. I'm literally shaking. Det er sådan, jeg ved ikke, hvorfor jeg ryster. Bro. Men jeg overlever. Jeg glæder mig til maden kommer. Jeg har lige fået mine drinks. Det er uden alkohol bare lige, fordi jeg har stoppet med at drikke. As in right now. Den er virkelig god. I like it. Nu har jeg fået noget. Jeg ved ikke, hvad det her er, men we'll see. Jeg tror, man skal smøre det oven på pandekagen. I think. Like this. Det dufter virkelig godt. Det dufter af tun. Det kan jeg godt lide. Oh my god. Guys, det smager faktisk fucking godt. Bro, jeg plejer faktisk ikke at kunne lide de her, fiskeæg, men det smager faktisk virkelig godt. Måske ikke alene. Jeg havde brug for de der pandekager. Det blev virkelig saltet. Så den her, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det her er, men det smager fucking godt. Altså, jeg kan virkelig godt lide det. Altså, jeg tror, at måske der er vin i. Det smagte af vin. Og så lidt noget creme og surt. I like it. Det her er en cookies, tror jeg, med en eller anden klump ved siden af. I don't know what it is. Men jeg kan huske, at han sagde, at det ville være lidt savory. Jeg tror ikke, der er noget inde i den. Sådan, I don't think. Jeg kan finde ud af at åbne det her. Okay, nu bider jeg bare i det. Okay, jeg troede, det var en cookie, men det er en bold. Makes sense. Det var derfor, sådan en konsistens var mere. Jeg tror, at den her klump er tun, så kan jeg bare dyppe den. Yes, I'm done. This one too? Han virker ret sød, ham der. Altså ikke på en mærke måde. Det var ham, der tjente mig. Er det klitterhåret? Jeg ved ikke. Altså det her dip, ikke? Det er meget sådan surt. Guys, jeg kan se månen herfra. Det er virkelig flot. Jeg har fået sådan en ny obsession med månen. Jeg har fået en til ret, og det ser sådan virkelig cute ud. Den er sjov jo. Altså jeg har ingen idé om, hvad det her er. Han sagde det, men jeg glemte at lytte. Ikke så godt. What is this? Det her is, det smager insanely godt. Altså jeg ved ikke, hvad folk jeg spiser, men det smager virkelig godt. Det minder mig om et eller andet. Jeg ved bare ikke, hvad det er. Nu har jeg fået nummer 3 ret.
Jeg er virkelig træt nu, så I wanna go op og sove. Det her, det er noget med hummer. Jeg har virkelig mistet al min energi. Jeg er sygt træt. Men det smager virkelig godt. Nu har jeg spist brother. Jeg sad dernede i 3 timer. Jeg skulle have taget min fucking computer med ned, så jeg kunne arbejde på mine afleveringer. Men I did not do that. Jeg føler, jeg har wasted min. It's fine now. Oh my god, det er vildt flot her. Cute. Måske skulle jeg gå en tur og sådan explore. Det burde jeg måske, fordi så kan jeg også lige filme lidt, og så også lige fordøje med ham. Jeg ville ønske, at jeg tog mine afleveringer med ned og lavede det. Seriøst. I wish I did that. Så hvis jeg gjorde det, så ville jeg virkelig have været færdig med mine afleveringer. Jeg sad dernede i 3 timer. I should have known, at det ville tage så lang tid. Jeg skrev vitterligt i mine planer sådan i dag, min journal, at jeg ville spise fra kl. 18:15 til 19:45 minutter. You thought, bitch. Det er fordi, jeg troede, at de ville give os alle tingene sådan samtidig. Obviously, så er jeg ikke særlig tit på restauranter. Like, if you can't tell. Det tog 3 timer. Holy fucking shit. Look. 21. Jeg gik derned kl. 18:15. 2 timer 45. Great. At least så fik jeg enjoyed the food og kom ud lidt af mit comfort zone. Let's go and explore. Lad os se, hvad der er på det her hotel. Gå en tur. Okay, jeg prøver at gå en tur uden at tage elevatoren og se, hvor jeg ender. Altså sådan, det her hotel er så kompliceret, at det gør mig sådan scared. Like, bro, I don't understand this. Jeg vil gerne ned og se receptionen igen, fordi sidst jeg var der, så var der virkelig mange mennesker, så I basically fucking ran the fuck out of there. Jeg var scared of people. Jeg vil gerne se poolklubben også. Altså sådan, okay, der står shortcut til poolklub. Okay, der dufter klor already. Sådan. Jeg kan dufte klor. Bro. Where the fuck am I? Okay, der er et eller andet her. I'm gonna go this way. Det ser ret aesthetic ud. I love. Altså, det så virkelig aesthetic ud. I would love to try that one day. Men det bliver ikke i dag, for jeg er helt alene, og jeg skal ikke være fuld. Like, obviously. Fuck, jeg gik lige igennem sådan virkelig mange mennesker. I need to go up og slappe af right now. Too much people. Okay guys, jeg har på ingen måde social anxiety, but når der er mange mennesker, så bliver jeg bare overstimuleret. Sådan, jeg er nem overstimuleret af mennesker, if that makes sense. I'm tired, bro. Okay, jeg skal have låst this freaking room. Jeg tror, der er låst. I hope, der er låst. Jeg er overstimuleret, like, oh my god, jeg er overstimuleret. Bro, jeg har brugt sygt mange timer på at lave intet. Så jeg startede med at lave afleveringer. Det gik godt i en time, så procrastinated jeg i 3 timer. Og nu er klokken 2 om natten. Fuck my life. Men jeg kan stadig godt nå at have et godt hotelophold. Low-key overvejer jeg sådan at stay longer, betale lidt mere. Men that's not a good idea. Jeg har allerede brugt 2.000. Altså sådan fordi i næste år vil jeg gerne tjene mere, end jeg bruger. Lige nu bruger jeg mere, end jeg tjener. It's not good. And I'm not playing, like, I mean that. Så sådan, det er ikke en god idé, og det skal vi ikke. Det irriterer mig bare, at jeg skal fucking tjekke ud kl. 10 i morgen. Det er om 8 timer, så jeg får intet søvn. But jeg går ikke i seng endnu. Jeg skal i bad, vaske mit ansigt, skincare, all that. Så kom med. Men jeg har afleveret 2 afleveringer i dag. Afleveret den ene kl. 6 om morgenen, og den anden kl. 2 om natten. Og i dag, altså sådan senere i dag, kl. 23.30, har jeg en deadline til en dansk aflevering. Så det skal jeg også lave. Det glæder mig rigtig meget til. The struggle, but I'll be fine. Right now skal jeg slappe af. Jeg skal have mit tøj af, jeg skal have mit ansigt, mit hår ud af mit hoved, mit hår ud af mit ansigt. Så sådan, I'm overstimulated. Jeg vil gerne i bad. So that's what I'm gonna do. I'm literally so fucking tired og sulten. Lidt irriteret over, at jeg har spildt 3 timer på min telefon, når det var meningen, jeg skulle være her og hygge. Så typisk. But it's fine. It's fine. Jeg skal lade være med at bruge tid på at være irriteret over det, i stedet for at bruge tid på at være her. Nu skal jeg clean my face. Jeg synes, make-up'en ser faktisk virkelig godt ud i dag. I love. Now the face is gone. Oh. Nu er jeg done med at vaske mit ansigt, but I'm not done with everything, you know. Jeg skal også i bad, and I'm gonna go do that. Nu er jeg done med at gå i bad. Very nice. Altså, jeg elsker det her bad. Oh my god. Jeg tror, jeg var i bad i sådan 20 minutes. I feel great. Nu skal jeg have
skincare on my body. Jeg er så træt. Det irriterer mig, at jeg ved, at jeg skal ikke få nok søvn i dag. Altså sådan, det irriterer mig. Klokken er allerede 3, og jeg skal op klokken 9. Jeg har tænkt mig at være vågen i sådan en time eller 2 mere, fordi jeg vil gerne spise og lige hygge mig og se en film. Hvorfor skal man tjekke ud så tidligt? Sådan, imagine, hvis jeg bare sov. What would they do? Hvad vil de gøre ved det? Like, I'm just gonna sleep through, tjekke ud. Ej, det tør jeg ikke. Anyways, nu skal jeg have tøj på. I'm fucking tired. Men nu er jeg færdig med at gå i bad. And I'm gonna eat all of these. Oliven. Jeg fandt et køleskab, ikke? Which var sådan fuld to the brim. Det ligner ikke, at jeg må tage det hele. Og jeg er ret sikker på, at jeg skal betale for det her. Men nu har jeg taget et par ting. Olive snacks, because I love oliven. 2 chipsposer. I mean, can you blame me? Og jeg har et mål for 2026, det er ikke at drikke alkohol, ikke? Men jeg kan godt lide ideen om at drikke alkohol i dag. I den her lille vinglas. So I think I'm gonna do that. Jeg fandt den her vin. And I wanna try it. Men hvis jeg åbner den her, så skal jeg jo drikke den hele. Og er det dumt? Det er rigtig dumt. Når klokken... og det er en rigtig stærk alkohol. Okay, jeg åbner den ikke. Men jeg tager en øl i stedet for så. Så drikker jeg den i vinglasset. Fordi I need some... Okay, nej. You know what? Jeg drikker ikke alkohol. Not today. Men jeg har taget noget vand med brus og Red Bull. Det kan være, at jeg tager 2 energidrik i stedet for alkohol. Okay? That's good. Yeah, I'm proud of myself for not drinking. Jeg tror faktisk, det er første gang, jeg smager den her. Jeg drikker ikke energidrik som sådan. I can't open this. Og vi gør det fancy. Why not? Taste test. Der er meget brus i. Fun fact about me. Jeg kan ikke lide brus. Jeg lader det lige sidde, så alt det der brus kan komme ind. Oh my god. To be honest, I don't think they work. But I'm just romanticizing. Hvorfor ser jeg sådan der ud? Okay, this looks horrible on my fucking eyes. I actually look fucking stupid. What is this? Det brænder? Det brænder. Jeg fik dem her til jul. Like it burns a lot. What is in this? What is in this? Maybe I should take it off. Like it burns. Anyways, I'm watching Rotten Mango. And I'm just gonna enjoy life, okay? Pictures on the lookbook. The acceptable side shows an image of a white model. And of course, the unacceptable side shows a black model with dreadlocks. What's up, guys? Jeg kom til at falde i søvn, but now we need to do our makeup. Fordi klokken er 9 nu, og jeg skal gå om 10 minutter. Nej, jeg skal gå om en time. So, do my makeup with me. God, jeg skal gå om 45 minutter. Hello? Shit, bro. Okay guys, jeg skal tjekke ud, ikke? Jeg ved ikke, hvor kortet er. Man skulle lægge kortet her inde på værelset. But I don't know where it is. So, it's fucking gone. What fucking ever. Jeg går nu. Nu er jeg tjekket ud af hotellet. And we're heading home. Jeg glæder mig til at komme hjem, bro. Jeg er så træt. So I'm home. Oh my god, I'm so grateful to be home. Like, jeg vil godt have blevet der lidt mere. Du ved, sådan, jeg vil godt have haft en lov til ikke at have the pressure til at komme hjem så tidligt. Men så skulle jeg jo have booket for 2 dage, 2 nætter, 3 dage. And I did not want to be that irresponsible med mine penge. Men ja, det var det for den her vlog, guys. Og jeg håber, at I har enjoyed the vlog. Jeg håber, at den her video bliver en god video. I'll try my best til at redigere. Jeg har i hvert fald prøvet mit bedste at filme to my best abilities. Men jeg håber, I har enjoyed the video. And det var det for den her første vlog of mine. I hope y'all enjoyed. Så ses i næste vlog.